Vi er i Japan med projektet Bloom, som er et interaktivt projekt for børn i alderen 2-6 år. Og det kom så af 2 online seminarer, vi lavede hjemme i Danmark under pandemien. Og vi bliver så glade for samarbejdet med Creative Kids Academy her i Tokyo, at de har lavet en crowdfunding, og Statens Kunstfond har også støttet os, lykket os. Og nu er vi herude, og vi har spillet i børnehaver på universiteter, vi har lavet seminarer for lærere og professionelle, og vi har lavet 2 masterclasses om naturen, hvor deltagerne er kommet med objekter og fortalt historier om deres første oplevelse i naturen. Bloom handler om biodiversitet og om, hvordan vi laver vores nysgerrige have hjemme i Danmark. Hvordan vi kan skabe et hjem for insekter, fugle og dyr. Overalt i verden mangler naturen plads, så vi har skabt det her projekt. For at vise, at uanset om man er barn eller voksen, så kan man faktisk gøre noget. Om du bor i en storby i Japan, i en ørken eller et industrikvarter i Danmark. Bloom er ikke en teaterforestilling, som vi normalt turnerer med, men et interaktivt projekt, der sætter fokus på biodiversitet. Og det har været et super spændende samarbejde, fordi det har givet os muligheden for at afprøve nogle ting og afsøge forskellige måder at arbejde på. Ja, det er, at man kan trække tidsmæssigt ting, hvor man mere i en forestilling er sådan afhængig af en vis form for en rytme, så har man simpelthen kunne strække tiden nogle steder, der gør, at man kommer tættere på publikum. Samtidig har det været fedt, at vi har kunnet have nogle samtaler og nogle vinkler på det arbejde, som vi laver. Fordi vi er forskellige kulturer, så bliver der lige pludselig nogle andre spørgsmål, end det vil være, hvis man for eksempel lavede det hjemme i Danmark. Helt klart. Altså for os er det vigtigt at komme ud i verden for at binde bro til forskellige kulturer, og når man gør det, så sker der helt automatisk nogle refleksioner over ens eget arbejde, hvorfor vi gør det, vi gør. Ja, man bliver skarpere. Ja, helt klart. Og det er en stor del af vores måde at arbejde på. Og samtidig også at udbrede, hvorfor er det så vigtigt at lave teater for helt små børn. Ja. At vi har nogle samtaler omkring det, og får flere ord på det, til en forståelse af, at det er så super vigtigt, at børn har mulighed for at komme ind og se teater, også når man er lille.